sammen, og kom til den her video. I dag er en video, der faktisk siger, en af vi inde i Minecraft, og det er måske et særligt afsnit inden for min tænkepære, fordi det her, det går nok sidste afsnit herindefra. Fordi, I kan nok se, at jeg har bygget ret meget herinde. Jeg har bygget farme, og hus, og broer, og trapper, og portal, og ja, vandfald. Og så mange ting, jeg nærmest ikke kan finde på mere. Jeg ved godt, jeg har snakket om, at jeg skulle have noget der om bag ved bakken, men ja, så god er jeg heller ikke til at bygge. Så det her afsnit bliver bare, hvor vi med der kommer nogle klip fra, da jeg fundet det her sted for første gang og skulle bygge og vise jer det. Der var en masse træer og bakker og det, og der, på det der er vi et helt bygget meget, så det skal vi se før og efter billeder og videoer. Og så skal jeg snakke, og vi skal lige have det pynket op. Og dig væk. Sådan der. Men jeg synes, det her vandfald herovre, det er både ret hyggeligt. Og surkling, er det vokset? Nej, det er bare fordi, jeg ikke har været til meget herinde. Men der kommer nogle før og efter billeder, når videoer er der faktisk om lidt. Men jeg er virkelig nyt at spinde herinde, og jeg synes, jeg er virkelig sjovt at spinde herinde. Og har ønsket, at jeg bare kunne bruge min fantasi og bygge, så jeg kun kunne bygge med det her dumme træ nærmest kun. Og kun havde et af det der. Fordi det var jo det her, der var i området. Og jeg synes, det var et kedeligt træ, men så ville jeg godt, at jeg kunne finde normal oak træ. Det her det er jo birk, og det andet det er oak. Så var jeg glad for, at bare kunne finde oak træer også i jernvæg. Jeg også kunne plante dem i rundt omkring. Det var forskellige træer og forskellige ting, jeg kunne bygge med. Og inden jeg kunne bygge alt det her, der skulle jeg finde virkelig mange træer. Derfor har jeg fået så mange saplings og træ af det, fordi jeg skulle finde dem. Så har jeg også taget mange bakker væk, da jeg fik en masse jord, men jeg har også brugt meget jorden igen for at sætte det. Ved hvor der var hunder, som hvis nu var en sø, så har jeg dækket det. Hvis nu var en mine, jeg husker, at der var en mine her et sted. Nej, jeg tror ikke her. Nej, er det? Det var i hvert fald en mine sted. Ja, som jeg er død. Jeg ved ikke lige hvor. Så er det sådan noget. Det er godt, det er ikke nok primært. Der var i hvert fald en mini sted her, som jeg døde til. Måske var det her, der er meget fat. Men det ved jeg ikke. Der var en mini dæk. Så der er også over byen, og der var også nogle søer, jeg dækker til. Der er en kylling til mig. Kan de give dumme kyllinger CP i ringen tiden? Og en ko. Nu gider jeg snart ikke de dumme dyr med. Jeg var fri hele natten. Og der var virkelig mange træer i det her område, og på bakkerne, og der hvor byen er. Men han kunne overhovedet ikke bygge. Og her ved min udsigt, der er stadig ikke mange træer i, men der gad jeg ikke til at finde træer her. Finde træer mest den vej, fordi det var det sted, der var vigtigst. Og så jeg også finde træer hernede. Jeg har også sat en masse lys for monsterne. Så der er stadigvæk meget lys nede af byen, for der går jeg. Der ser jeg ikke så meget ned. Her var der også et træer, der med at beholde nogen bare for at give natur. Her var også en masse træer. Her har jeg taget mange træer væk, fordi jeg synes, der var en logik. De er bare fra det udsigt ud af vandet, så har jeg taget nogle af træerne væk. Måske skulle jeg også have taget dem der væk, men ja. For jeg kunne godt lide, at der var vandudsigt. Det er også det, jeg ved også efter et sted, hvor der var vandudsigt. Men jeg tog den her, fordi ja, der var jo vanvittigt vandudsigt. Så var der mange bakker, jeg tænkte, at jeg så kunne jeg bygge oven på bakkerne. Så var der også en grotte og en sådan å. Det synes jeg var flot. Se her, det er flot. Men jeg ved godt, der er meget tomt her, men det er fordi, der var så mange forresten, jeg så mange. Det kan jeg se om lidt. Men der var så mange bakker, og der var faktisk en masse heste. Der er stadig heste. Der var mange dyr, og så var en masse træer, men nærmest ikke kunne se over til byen. Så nogle af træerne har jeg pantet sendt igen, for der var en for tomt. Og så er det dyr til mig. Så det, jeg håber ikke på, at I bor en for skuffet over at se en slutter. Men måske, jeg skal nok spille mere Minecraft. Der kommer måske en minigame fra Hypixel, altså Bedwars og det. Og ja, så kan man jo også andre Minecraft-videoer. Der er mange, det
Så det her betyder ikke, at det stopper hver gang. Jeg ved ikke, om det er sådan fortsat med at komme Minecraft med fredag, men... Ja. Så... ja, nu dømmer jeg, hvad skal du sige? Jeg kommer selvfølgelig stadigvæk Minecraft video op på min kanal, men jeg ved ikke, om det bare med at fredag, hvor måske... Isa og Simpson, der kommer Roblox op. Så... Ja, jeg skal lige finde på, hvad jeg kunne lave af serier. Det skal nok gå spændende. Men nu må vi hen op på de der skip og se, ja, før og efter, for det er altså ret meget og sådan noget på vis. Så de kommer her. Jeg starter med min ginegrotte. Her var der en masse vand, og jeg havde ikke sat nogen bonsai nu. Og så var der bare ikke så pænt, fordi der var andet. Og efter, så var der bolster, og der havde pyntegrotten meget mere med forskellige koppen stoner det. Og der kom det der vandfand. Det ser super godt ud efter. Selvom det der er ikke så meget derinde, men jeg synes, det ser flot ud. Og så udvendigt, der er der også flot. Med det vandfand. Selvom det er et stort. Og så før, dermed hvor jeg går op på bakken til mit hus. Der er mange træer, kan I se, som I kan se, og der er mange bakker og græs, som jeg tog væk. Og så, ja, der er, jeg har virkelig findet mange træer og taget meget græs væk for at kunne bygge det hus. Og så der er jo en træerne dernede i bunden, som der også er mange træer. Så der skal bare, der skulle bare masser af jord væk der, så jeg kunne bygge mit hus og bygge en det, jeg havde pænere. Og efter, så havde jeg jo, jeg skal give op først, så havde jeg jo findet nogle træer og taget noget græs væk, som I kan se, der er meget nemmere at komme op nu, og så det jo virkelig fat, som I kan se. Så jeg jo bygget an det der som et hus, som jeg er meget stolt af, og så min fond med hest. Jeg er virkelig stolt af mit hus, jeg synes det blev ret flot med de små detaljer i siderne og bolsterne og... Ja, og så hernede er der jo virkelig tom, fordi jeg har fundet træer og godt fat, for der var virkelig mange bakker dernede. Og så mit hus rundt om, det er også virkelig fat. Hernede har jeg også taget nogle træer væk, og bakker væk og græs væk, for at man kunne se den sø dernede. Det synes jeg også er ret fat. Og så træerne nede, dernede er også væk, så man kunne se over, og så jeg kunne bygge. Det er også meget fat nu, synes jeg. Ja. Og så før det her ved søen, hvor jeg hopper ned ind ad åen, der er også, før var der virkelig mange træer, og efter så er der andre træerne væk. Der er kommet en bro og nogle farmer end det. Det er meget flot, synes jeg selv. Og det vandfand. Før med den ginegrot herovre, der var der jo min spawner, den der stadigvæk, men der havde jeg ikke opdaget den før. Der havde jeg opdaget den der, at borgere og skadet rundt mig i ved siden af. Så jeg tog jeg lige lys rundt om. Og så efter, hvor jeg havde mit lille grotte, der havde jeg ikke gået så meget igen. Jeg har lige lidt op, gået lidt pænere måske, og så har jeg gået ret meget herinde. Jeg har mest bare sådan gået grotten fint, og sat det der vandfand. Og så har jeg selvfølgelig gjort mere vand derinde. Så, ja. Og før, når man går igennem den der lille hund til byen, der var der virkelig meget græs før, der kunne man om sig komme igennem. Nu kan jeg godt komme igen, og så her kan I godt se, der er virkelig mange træer og meget græs. Og meget jord, der skulle væk, og det havde jeg brugt virkelig meget tid på. Det var brugt virkelig mange timer herinde på, bare for at få det væk, inden jeg kunne starte med at bygge. Så det er meget, meget hårdt arbejde, inden jeg kunne starte med at bygge rundt der herinde. Så byen, den er der stadigvæk. Men nu er der jo bare mange flere træer og græs og det. Og... I efter, der havde jeg taget det væk. Se, nu går vi igennem her. Fordi der er mere åben, og man kan nemmere komme igennem. Og se, at træerne er væk, og at jorden er væk, og det... Så er mit fine vandfand der, som jeg også er ret stolt af. Det er blevet ret sødt. Så I kan se, der er meget med mig og åbne op. Der er bare skidt for åben. Men ja, og nærmest sådan dyrene er væk. Ja, helt ærligt, men... Jeg har også brugt hunddyrene. Og så der er byen, hvor den er faktisk meget tom nu, fordi Anne,
dem der boede derinde er døde på grund af de der dumme nogen der kom. Og jeg har fundet nogle træer og taget noget græs væk. Og det er der måske ikke for tomt, men ja, sådan er det. Men jeg synes det er fint. Og det ser godt ud. Jeg finder for afstand. Og mit hus ser også virkelig godt ud for afstand, synes jeg selv. Så jamen, jeg kunne godt forestille mig, at det var bedre med en anden farve, men jeg synes, at nye farve faktisk gør huset tydeligt og fint. Og så med vandfanden ved siden af det, er kort, det er super uhyggeligt. Det vandfanden går virkelig meget godt for det. Så det er meget stolt af. Det var en af dem før efter videoer, som jeg kunne finde, er en af de første videoer, jeg viste jer. Ja, dem der nævnte den bakke derovre, tror jeg. Jeg tror jeg nævnte det, men jeg gik vist ikke over at vise det. Men der var heller ikke så meget heroppe. Der var også bare træer. Og træer, træer, træer. Og her der kan I også se, der er træer over det hele. Der er så en flot sygdom, som jeg ikke har åbnet op for. Så der er en bakke til der. Jo, så har jeg fundet træer hernede, faktisk. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke snakker om det. I sagde i den første video. Det er godt, jeg åbenbart ikke. Jeg snakker måske om, at der skulle være noget på den her bakke, men jeg vidste jo ikke hvad. Måske en botan. Ja. Her har jeg åbnet lidt op, men nok fordi nogle gange, så er jeg gået den her vej. For at... Ja. Yes. Så er jeg selvfølgelig også skrevet. Så jeg havde jo også en baner om, at jeg skulle i ombrug over fra den ene bakke til den anden bakke. Så man kunne komme hurtigere hen. Og så er den her trap, det havde jeg ikke. En ting på, men det tænker jeg også var nemt i stedet for, at man skulle gavne op ned. Så den der bro over, det havde jeg ikke lige tænkt på dengang, men det var bare nemmest. Min farm havde jeg selvfølgelig også snakket om. Men jeg havde ikke tænkt på at tukke ind på farm. Men... Ja. Det er lidt ærgerligt at slutte sagen, men jeg har også hævet det. Er det 19 episoder, jeg snart har jævet? Jeg har fundet sindssygt mange, og jeg er bare rundt, jeg udnækker ikke ud af det, jeg bygger ind og sætter serveren eller nogle sten. Jeg beholder serveren, og hvis jeg får nogle idéer, så kan jeg måske spinde herinde og måske optage, hvis jeg vil. Fordi jeg... Åh, gør det dumme ikke. Fordi jeg har... Jeg har ikke nogen idéer nu, men måske får jeg nogen. Så... Jeg var på en nyt video, og så var jeg på, at vi stadig kunne se med, som kommer så meget singlepære mere, men som sagt, jeg var ikke mester til singlepære jetspære og andet. Jeg kan ikke bygge de der store farme med vestone og andet, desværre. Så jeg boede bare sådan en hygge server, hvor jeg byggede og andet. Og jeg glemte også, at jeg viste den her. Jeg tænkte også, at jeg skulle pynte den her, men ja. Den byggede jeg mest bare for at finde noget mere jern, for jeg havde virkelig brug for jern på et tidspunkt. Og jeg havde dækket af mine miner, så... Ja, jeg har ikke nogen steder af mine, så jeg vandt så jo min egen. Og så var jeg endelig, jeg fandt en mine under jorden. Ikke så stor igen, men... Jeg fandt der i der, jeg fandt noget jern endnu kun. Det var bare ikke janken nok ned. Til jeg kunne finde det, jeg skulle finde. Se, den er ikke ret stor. Kunne også vise, tak. Jeg ved ikke, hvor jank den her video er. Måske den kortere normalt, men ja, I forstår den godt. Den går også der meget, men der kan ikke sådan spændende. Der er meget mere til monster, han ved. Og så var der noget kun og noget jern, som sagt. Men ikke mere spændende. Så jeg sætter dem her over, og så hvis der nu kom en monster om en eller anden sten, så kunne jeg dække. Ja, men det var sidste afsnit herindefra. Jeg gjorde, der kommer meget mere Minecraft. Jeg fandt nogle minigames til det og andre så videoer. Så jeg håber på, at I vil stadigvæk kunne se med. Se om der ikke kommer mere at se på jer. Så ses vi på mandag. Og bare se, når jeg optager. Eller faktisk, når jeg ser den her video, så det er bare min fødselsdag. Altså fredag den 14. maj, så det er min fødselsdag. Så jeg må meget gerne gå ned i kommentarerne og ønske mig tillykke. For jeg bor nemlig 17 år, så det vil gøre mig rigtig glad, hvis jeg ønsker mig tillykke. Men ja, jeg håber på, at få en god weekend, og ja, det er jo, man har jo også fri i dag, det havde man jo også i går. Så jeg håber på, at jeg har nyt det, og jeg skal nok gøre en fødselsdagsvideo. Der kommer nok ske en fødselsdagsvideo op på min rigtige dag på mandag. Den bruger jeg nok ikke lige så langt som den fra en, der kom op sidste uge,
hvordan vi har familien, fordi der skal jeg, jeg tror ikke så meget igen at filme. Jeg kan filme, men der bliver måske ikke optaget, så jeg kan jo vide, hvad det er. Men ja, vi ses på mandag, jeg skal højt. Håber på, at vi finder mest væk. Jeg har hjælp hende om nogle Minecraft, du kunne lave, men ja, det får jeg se. Og så håber jeg på, at jeg zoomer mod hinanden og skriver pænt og snakker pænt, og håber på, at jeg ser på hinanden med afsnit på munden og håndsprit. Jeg skal højt. Jeg er Max nemlig for, at I definerer mig og jeg med videoer, fordi det betyder rigtig meget. Jeg går rigtig meget op i mine videoer, og det er meget vigtigt for mig, det er at være et godt sted. Det er bare vigtigt for mig, fordi jeg har gjort Minecraft, nej ikke Minecraft, jeg har gjort YouTube i 4 år. Så det betyder meget for mig. Jeg elsker jo YouTube. Så det betyder meget for mig, at jeg skriver i år, fordi det er hårdt arbejde. Altså, selvfølgelig godt i. Ja, men I ved godt, hvad jeg mener. Men vi ses, elsker jeg højt. Hej hej, I de bedste, man nogensinde kunne have at finde jer. Og ja, hej hej.